Det er jo ikke ret lang tid siden, at du er blevet formand. Det er 14 dage siden. Hvad siger du til, at du starter med at have sådan en fest her? Jamen, det er jo simpelthen fantastisk at være en del af det her lokale opbakning i lokalsamfundet. Det er fantastisk at se så mange mænd komme her til sådan en stor fest. Og der er totalt udsolgt og har været det fra dag 1 af stort set. Så det er dejligt. Hvad er dine fremtidsplaner her for forsamlingsgården? Vi har bestyrelsesmøde her på onsdag, og der kommer vi ind på flere af de ting, der er, så det har vi ikke fastlagt endnu, hvad der skal ske i fremtiden. Men vi vil stadigvæk gerne bibeholde den samme ånd, som der har været hidtil. Har du nogen idé om sådan, hvad I vil lave? Nej, vi vil bare sørge for, at der er nogle gode aktiviteter, og vi har mange aktiviteter, der involverer alle i lokalsamfundet. Aktiviteter for både store og små, som alle folk kan komme med til. Og aktiviteter, så starter du her med en fest med 150 velklædte herrer, som skal have en frokost. Hvordan føles det? Jamen, det føles fantastisk. Altså, man kan jo bare allerede nu her mærke stemningen, hvordan folk de er oppe og kører, og man kan jo knap nok komme til øre. Så det er simpelthen fantastisk. Jeg glæder mig til at så besøge dig igen her om en måneds tid eller to, og så se, hvad I har gang i. Et eller andet må I jo lave, men hvad har du herefter? Hvad har du der gang i? Jamen, vi har jo forskellige aktiviteter. Senere på året, der kommer Susi og Leo. De kommer og spiller. Der har vi stadigvæk billetter. Så det er jo bare en af de ting. Vi har masser af aktiviteter i gang. Jeg er medlem af bestyrelse, og så er jeg medlem af aktivitetsudvalg. Og aktivitetsudvalg, det er den... vi har ikke rigtig fundet en formand endnu, men vi er bare alle sammen gør noget for, at det kommer til at fungere. Og vi har faktisk et rigtig godt team. Vi er en 6-7-8 mand, der sætter os sammen, og så finder vi 15 personer. Og de 15 personer skal så ud og have 10, altså de 15 personer kalder vi ambassadører. Og så skal de så finde 9 gæster hver, og så lige pludselig sammen vi 150 mand her. Nu siger du, I aktivitetsudvalget har ingen formand endnu, men hvornår starter den aktivitetsudvalg? Altså, aktivitetsudvalget har jo fungeret igennem mange år, men det bliver udskiftning hele tiden. Det er jo vigtigt at sige, at vi skal ikke være medlem af bestyrelse. Det er bare, at vi har nogle gode idéer for forsamlingsgården og har lyst til at lave noget. Fordi det er jo selvfølgelig meget frivilligt arbejde i det, eller? Og når du har lyst til det, jamen, så kan du bare komme ind i aktivitetsudvalget. Hvor mange gange har I haft det her? Det er 3 år, eller 4 år, det ved jeg faktisk ikke. 4 år, tror jeg, det er. I træk nu. Jeg hører nemlig lidt om, at I var lidt jaloux på kvinderne her i var det oktober-november måned, vi var herude. Ja. Og så blev jeg ringet op af en eller anden herude fra. Ja. Kom nu herude, for ellers så bliver de sure. Ja, jamen det er rigtigt, det gør vi jo. I er jo gode nok til at dække kvinder, men ikke mænd jo vel. Ej, det er bare pjat. Vi har været galt godt tilfreds med. Men jamen, altså, vi synes jo, det er godt, og vi har ikke regnet med, at det blev så stort, jo vel, altså, at vi har kunnet gøre det så mange år i træk, og det er bare sådan en kæmpe tilslutning. Og det er jo ikke det samme med 15 ambassadører hver år, det er jo bare nogle nye navn, og de skal så ud og finde 9 hver gang. Så det er jo lidt spændende, om det lykkes hver år, men det har det gået. Og I har været 150 hver år så? Vi er 150 hver år, ja. Ja, det er vi. Ja. Det har ikke været anderledes, nej. Hvordan, skal man sige, hvornår slutter så festen her for jer? Det er ingen slut der, tror jeg. Vi skal være ude af kl. 2 i nattet, men jeg tror ikke, så længe blod det ved. Vi holder sammen været hjemme ved hver ambassadør og fået nogle øl først, jo. Og så giver vi det hjemmefra, så giver vi herop, og så har vi, ja, så vi slutter nok med 8, 9, 10, 11, det omkring. Jeg har fået køl, kan jeg mærke. Når det er til det er sådan her frokost rundt omkring, så plejer damerne gerne at komme i slutningen. Ja. Gør de det her ved jer også? Nej, det gør de ikke.
Det er ikke, og det har lidt været noget ønske om det. Og det fungerer faktisk rigtig godt, det her. Det. Så nej, vi prøver med kun mand hele vejen igennem. Vi har rigtig mange gode frivillige. Vi har jo 15 frivillige, der hjælper. Og det er jo mange af dem, der er damer. Og vores koner og så videre, ikke? Så, og den måde har vi jo damer i bar og så videre, ikke? Ja. Og ellers så er det et lukket land på damer hen. Ja, det er jo en herrefrokost. Ja, så vi har jo en damefrokost, så det er jo den... Så må de jo komme med det til, da. Ja. Vi har jo... Og vi skal jo alle sammen gå i viskjorte. Og det ser helt så godt ud for en dame, jo. Nej, det kan man godt sige, det ser ikke, men det kunne jo have været sjovt, jo, ikke? Ja, og så, jo, men og vi har jo nogle lejeløfere, dog. Og vi skal ud og... Vi har jo en stor træblok derude, vi skal banke sørme i. Hvor vi så bare alle nemt stiller os op rundt om blok. Vi købte 5 sørme. Og så den afsted, sørme sidst banket i, skal jo så give en omgang. Og så op afnår, der har vi jo dartspil, Young Mass og bordfodbold og... hvad hedder det der med paletter, hvad hedder det? Spil. Ja, alle mulige spil. Det er jo ikke sådan lidt af en omvendning, men du skal til at være moster, det skal du lige vente sig til. Så. Det er bare, at vi siger, at Henning Bøller, når du har rundt 10, så er du jo der med sin ekstra lang tid. Det går 5 minutter meget med. Jeg har forsøgt at forfølge tilbage med cirka 9 måneder, og det er god nok for 9 måneder siden, at jeg lavede et lille tryndnummer med Mikkel Tryndstav. Først så jeg bare lidt frem, sådan der. Så røg den lidt rundt, så lige pludselig var den væk. Kom det nu ikke, ja. Det var så hende, der gjorde det, men I ved, hvad mener med det. Og i den proces, der glemte mig vigtigt, når jeg glemte min tryllestavbeskyttelse, så sagde jeg, ja, den sagde sådan her ud. Men kan man bare prøve at på dit, så kan man trylle ud, det sker jo ikke, bare sige, ja. Det der, jeg kan huske på den aften, er det bare, at der var pustet en del. Så blev der også skrejt lidt. Men det var mere, fordi jeg ramte sin her. Så kan jeg puske lidt mere. Og så efter 3 minutter og 48 sekunder, så endte det hele med en knald. Og så min datter knald. Den lille mønter, der kan falde ned, det kan de fleste, men det er lidt tryllekunst, så det går for op.
sgu da bare en menneske, man skal lige have fundet helt om, så man ved, hvor vanligt det er, for eksempel at få helt om, fordi det var ikke utroligt, hvad det ville sagt. Hvis det ikke behøves, kunne du føle, at det bare rundt til dig. For eksempel trykke om den kanin, det ville gøre i mit familieshow, men det ville jo ikke en familieshow her. Så jeg tror, jeg trykker om til en frø i stedet for, sådan, så man kan se, at du står og bruger, og så trykker vi om til en fuld frø. Ja. Ja. Og det er ikke bare en fuld frø, det er det, man kalder en sprintus. Altså ikke begynder at hyggeligt at sige, at menneske nu er stoppet og huske. Blandt andet for to rottweiler, jeg tager op derude.
Her i sidste uge, der kunne være, at jeg lige gerne lige for højt. Men der er bare brug for et skub i den rigtige retning. Så hvis det er nogen, der har noget husdyr, så kommer I bare til mand. Bare helt formiddags, der hjælper min nabo. Han har et problem med, at hun er til jagt, eller går med cyklen for en hus. Så vi tog bare cyklen frem, så stopper igen. Men jeg har faktisk en lille patient med her. En lille patient med her, det er Melvin. Og Melvin, han er ikke ren, der siger. Han lærer klaustrofobi, altså han er bange for små lukket rum. Og efter bare 3 hypnosebehandlinger, han flyttede mit bord her i Østjær. Og dem, de ikke ved, hvad en Melvin er, det er en blanding af en skæld ude fra en vaskebjørn. Det var en vild julefrokost i Zoologisk Have. Så, vi skal lige have en til at tørre op her. Nej. Og skal vi bange, det gik vi bange. Det var en undskyld. Det var lige Melvin der. Han er en lille bitte smule i nødbutik. Ja. Men det går ikke, når han er i nødbutik. Han er ikke bange, han løber ikke så langt. Han skal bare lige have lidt spise i min start. Han skal have lidt manchi-manchi ud. Du er så sulten, du er så sulten. Jeg lige har det, jeg lige har det. Ja, og det er ikke vigtigt, det her til, det er rigtigt, machi, ja. Og det her til, det er forkert, machi. Det gør vi ikke sådan. Nogle gange kunne være lidt nervøs, men det er så mange mennesker, der kan se på os, at jeg kunne investere i en stressbold til ham. Ja, skal være det lille bold, skal være det lille bold, ja, skal være det lille bold, ja, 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 vi har lige været til magt, og det er klart, det er klart, ja. Men det vil jeg gå i lov. I den her kuvert her, der har jeg et stykke papir. Og det stykke papir, der har jeg tegnet med en spil.
Pas godt på, at det ikke kommer nogen ud af den konflikt der. Og det kommer nogen på den ud i den der konflikt der. Det er så altså, at vi skal komme frem til de dyr her, det skal man tit med forudsigelser. Så har I Stefan normalt spillet bort, så har han tænkt spillet bort, hvor jeg skal have alle de dyr med på langt igen. Og han kan egentlig have god, vi har slanget det, I spørger om, vi har mange forskellige. Hvis du lige går til, at dit navn er, Kasper, hvis du ser, hvis du lige tjekker dem her, det er sådan, at det er forskellige dyr. Hvis det er nogen dyr, du ikke kender, så spørger du bare ind til det. Hvor god det er den, der bliver glad på. Så, hør nyere. Hvis du så har tjekket dem og udkendt dem, så er det gerne her med en med dermeblande. Ved du, hvad det er? Ja, det ved du ikke, så er det valisende, hvis det er. Det er det, jeg kan du sådan lidt mere sofistikeret her, mand? Det er sådan lidt. Så findes der også en blondine blandt. De er også rigtig gode til at løfte af. Kasper, hvis du tager dem der, så er det ikke i det med en herre eller en dame eller en blondine blandt. Hvis du er færdig med det, så er det gerne, at du holder dem med bagsig op. Er det godt, ikke, Kasper? Bagsig op, den røg. Kasper, nu vil jeg gerne have, at du tager de dyr, der ligger de dyr i min hånd, det er et dyr gang. Jeg vil forsøge at påvirke din undervisning til at stoppe præcis ved det dyr, som jeg har i min forudsigelse herovre, som vi kommer til lige om lidt til. Så nu ligger jeg dyr i min hånd en af gang. Ja, fantastisk, jeg bagsiger. Og for eksempel, hvis du stopper her, så vil du stoppe med en kæmpe. Men det er dit valg, du kører på lige så langt til, hvis du skal ikke have det påvirket i signal, jeg sender det der. Nu kører lige så langt til, du har lyst. Du bestemmer. Stop. Det var tidligt. Er du sikker, du vil stoppe der? Er en vejkarte vågen op, og der er sjov, har jeg bare taget det næste. Så du tager den? Okay. Det er en mangelig tegn, ja. Det er også mange, der ikke gør det. Men du stopper på den der, rigtigt? Du stopper ikke på den næste. Vi skal stole, Kasper. Okay. Er du sikker på den næste? 100%. Jeg vil bare ikke skylde først nyere. Hvad står der? Ja. Det er din skyld, jeg altså. Hvis det nu er et rådyr, det er også. Så tager du ansvar. Hvis jeg lige må få på hver med dig. Her, mens du har tegnet en 3D-realistisk giraf. Som vi kan se. Som de lidt mere dyrevand, der jeg kan se, så er jeg halsen lidt kortere som dem i Afrika. Og det er simpelthen på grund af klima i Danmark. Det er simpelthen, at benet bliver kortere, jo varmere det bliver, jo kortere det bliver det hele. I Afrika, der har de sådan en lang hals, sådan nogle knubber på hjertet. Fuldstændig frit valg, hvad jeg lyder.
Men det er kun ham, vi må se, måske lige har til tilbage. Super. Så blander du lige de kort der, ikke skyld for det styr. Og du kigger på det kort, jeg vil gerne have på en eller hver kort, jeg vil gerne have på at lave en kort, så til at du er det eneste, jeg vil have en tanke af det i kort. Så vi godt med dit hænder holde op, så kan vi se. Fantastisk. Og du har tænkt på det, sådan der. Hvis det er nogle gange, hvis man går sådan her, så er det svært at se en bagved. Derfor kan man tage de her til et kort, så man lige forstørre det med en lille smule, så man kan se lidt overskrift. Sådan der. Sådan der. Det er godt. Du tager dit kort, så siger du stop et eller andet sted. Så bruger du bare dit kort ind der, så kunne det være. Så tager du de andre kort, så jeg bruger bare, og så blander vi en gang her, så er det skyld for mig. Det vi gør nu her, det er fantastisk. Hvis du godt, for eksempel, at den mandlige er en smule større, som den kvindelige er. Nej, det passer ikke. Nej, den er monster. Men... op til 20%, det er det. Men hvis du kvinder vil påstå, så er det ikke blevet mere effektivt. Det er bare blevet større, og den er blevet tungere. Og det forklarer, hvorfor mange mennesker går hen på det her, når man kommer. Nogle mennesker har fået hjertet, når man så tungere, at det er blevet et handicap. Altså, den er blevet gået så massiv, så intensiv, at den begynder at udvikle sin egen tyngdekraft. Den suger alt til sig, bortset fra håret. Når du så kommer noget tændt, og så er vand i hjertet, så virker den som en elektromagnet. Så det er din mund. I sidste uge har jeg en cykelhængende uden eller andet. Det vi gør nu, det er fantastisk. Nu tænker du dit kort. Så sender du os signal tilbage. Så i min kolossal vand i hjertet, find dit kort i kortspillet. Flyv gennem luft, hvordan vi har fået til det. Og vil det ikke være godt noget. Vi har bare et lille problem, ved du hvad? Det er ikke hvad fanden, du har tænkt på. Det er fordi, at selvom man har en tro med det, så er det jo samme frekvens, som jeg har brug for en adapter. Så til dit sofistikerede signal kan komme ind i den gamle analoge modtager her, og der er jo den. Så jeg skal lige have den her større også. Det lige er en large tendens medium. Hvis du lige kigger lige ud, så kan jeg lige måle op her. Hvis du lige er sikker, at det passer den her til. Anatias, så kan du bare se her. Vi roterer det her, fordi vi sætter over her. Anatias, se der bare. Perfekt. Så. Thank you.